Start. Hvad? Nå, det håber jeg da heller ikke. Der har de vilde batterier på jo. Rigtigt. Ja. Men okay, hvis det er det ene. Der kommer sgu da også en her nu, mand. Der kommer kun der. Nå, jeg troede, det var den anden vej, der så sagde. Nå. Nu lige så godt gå ned. Ja. Nu skal jeg lige... Det her, det er fra... Det her, det er rekordforsøg. Så der skal man koncentrere sig. Nej, men prøv nu lige at være med at snakke nu. Skal jeg lige... Bare lige holde øje med, der ikke kommer nogen dernede. Er fri. Ikke i dæk. Hold nu kæft, jeg kan ikke se den. Jeg kan ikke se den. Nej, der. Jeg kan ikke se den. Hvorhenne? Jeg kan ikke se den. I hvad side? Nå, for helvede, jeg kunne ikke se den, mand. Altså, han ude i grøften eller i kanten? Den er i kanten, der står noget og blinker, kan du se det? Det er din bil. Ja. Den er nem, og jeg kan sagtens se. Ja. Sker der ikke en skid, når jeg trykker henne? Prøv lige at tage scooteren. Dernede. Der sker ikke noget, når jeg giver den gas. Så fordi den står i grøften. Ja. Jeg vil ikke til at... Der rører også et dæk, kunne jeg høre. Jeg fik heller ikke en god start. Jeg røste helt vildt nu. Meget mere, end jeg plejer at gøre, mand. Den er helt ude i vejkanten, lige... Jeg ved sgu ikke, om jeg kan køre ud, eller hvad. Der kommer også en bil dernede, mand. Det er jo fucking irriterende, mand. Jeg tror ikke, det er nogen rekord eller noget, men må vi se. Og jeg håber, at det lød som noget, der gik i dæk. Det var godt nok lidt hurtigt, men der er så også sindssygt meget vægt på. Nu må vi lige se. Den er helt ude i vejkanten. Jeg kan godt se den herfra. Så jeg kan godt være, at jeg kunne bakke ud eller noget, men... Det er sgu da ikke det, der klemte, så han kører længere ned, mand. Eller hvad? Jo. Og helt ude i vejkanten. Hold kæft, jeg ryster også, mand. Det var helt sindssygt så meget, jeg ryster, mand. Jeg tror ikke, jeg har stukket en rekord, fordi min start var slet ikke god. Nu får vi se. Får vi se. Lad os se, hvad han siger.
Wait. 285. 285. Ny PB, Danmarks hurtigste single motor, 8S. 285. Sådan. Så var han der. Så var han der. Nu skal vi lige over, jeg ser her. Ja, nu skal vi lige over og filme med. Han siger, den var... Men den gælder stadigvæk, fordi jeg kunne godt have kørt ud, men jeg ville sgu ikke lige risikere noget med alle de biler der. Så nu må vi se. Ja. Jeg synes sgu ikke starten var så super god, men nu må vi se. Ja. Nu må vi lige hen her. Jeg synes bare, det lød som om, dengang jeg kørte dernede, den sagde sådan... Men den var, jeg kunne godt se den skimte, men jeg kunne ikke se, hvad vej jeg var. Men jeg har stunket rekord. Hvad kørte du så? 285. Har du kørt 285? Ja, Danmarks hurtigst. Sådan der, mand. På en almindelig vej. Så jeg er ude i grøften, så det er godt, jeg ikke kørt videre. For mig gas. Prøv at se der. Jo, det var gået. Fuck, mand. Nå. 4S single motor. Så der er ikke noget at komme efter. Den er som det skal være. Single motor. 4S. Så ny PB. Danmarks hurtigste 8S single motor.